Og nogen skal have noget af Henriks tykkemad, hvis det er. Nu mens han ikke er i båden. Hvad har han mere? Nej, ellers tak. På YouTube! Skal lige op af vandet først, ikke? Nej, det er alle de første klip, der skal på YouTube. Det skulle da ikke, når han står. Nej, Henrik. Jeg kan godt høre, du har den samme humor som din mand, hva'? Passer meget godt. Det er fedt sgu, det er sgu på noget så længe. Ved du hvad, hvis der er nogle problemer, så kan vi godt holde dig. Nå, det er godt. Nå, det er godt. Det er orden, jo. Men alligevel så gider du ikke komme på lørdag, mand. Det har jeg ikke sagt. Jeg tror, jeg kommer på lørdag. Du er også en spasser at holde den der på vagt, mand. Vi har lige købt 5 kilo. Du er også en spasser. Var det ikke 5 kilo, der var den der? Jo, passer meget godt. Det er da super ærgerligt, når jeg er på arbejde. Jeg kan blive siddende på, jeg synes, det sidder mærkeligt, men... Men det er ikke helt alene i inderste hakke på den? Men jeg synes, det er underligt. Var det ikke dem, du havde med sidste gang? Jo. Der justerede vi, så det passede. Men han skal have en eller anden undskyldning for, at det ikke går godt. I fødderne, mand. Jeg har godt hørt, Det er derfor, det ikke bliver bliver. gammel, så får du små fødder med en stor pæk. Du har kraftigt så høj selvtillid, så det går helt godt. Det er man nødt til at have. Der er nok mennesker, der kan nedgøre ind, det ved du godt. Så man kan starte helt deroppe. Jeg er sikker på at ramme. Det er lige før der. Jeg siger til dig, det er lige før der. Ja, det er godt. Og så er det lige før, du skal have kameraet. Du kan sidde og filme den Nu vej kommer der. der bare derovre. Jeg siger til dig der. Jeg siger det til dig. Du er ikke nok sådan i min ansigt. Du er fandme ikke nok sådan i min ansigt. Er du klar på den? Jeg er styr på dig. Jeg har taget mange blå bomber, du kører bare. Der er modstand. 3, 2, 1, fald! Der er modstand. Go! Så er vi mod solen, så kan jeg overhovedet ikke se, hvad jeg filmer. Det var meget godt. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg kan alligevel ikke se, hvad jeg laver. Og det eneste, man kan høre, det er de to, der snakker. Får han en tur på den anden side. Pas nu på, Henrik. Vandskipper. Det ser meget sjovt ud. Det er så meget. Det var lidt tungt i starten, det her, ikke? Så er hans båd. Du skal ikke fortælle det på. Jeg kom derop, og kæft, det er hårdt i armene, mand. Nej, det er skuldrene. Nej, det er ikke armene. Det er skuldrene, Henrik. Det var en fed tur. Det var godt. Nej, du skal have et speedbådkørekort. Ja, det burde jeg. Det kan jeg godt se. Ja, så vil jeg godt være i din båd. Det hænger. Så ligger man bare sådan her. Ligger man bare sådan her. Så har man linen der. Så holder man her. Og når man så trækker, så bliver man hævet op på bordet. Det er derfor. Jamen, går bordet ikke i bund? Nej, det gør det ikke. Det flyder okay. Det vil jeg gerne sige. Det er for teknisk til mig, tror jeg. Men han kan sagtens. Jeg håber bare, at hans skulder kan holde til det. Det er med håndklæde der, Henrik. Ja. Så er det rent med håndklæde. Rigtig blå, han har fået trin. Nej, okay. Det er rigtigt. Ja, sådan.
Se, der var han baglands. Ja, det kan han godt finde ud af. Han får det til at se let ud. Kom der lige lyd på os. Kunne I høre det? Det er sgu lidt for langt. En dværg på vandski. Og der smed han den. Uh.